Selvom det er så stort et hold, så kan vi sagtens være med. Og det tager vi med os i morgen, tror jeg. Det er set før, at man henter et som man vil kalde umuligt resultat. Så jeg tror ikke, det er umuligt, men det bliver utrolig svært. Vi har stadion med os. Håber på, at der kommer mange. Og så er det vejrforholdene anderledes. Det er måske noget, der kan irritere dem lidt, tror jeg. Jeg tror, at det er vigtigt, at man ikke bare ligger derhjemme og tænker på, at man skal ud og spille den kamp. Være lidt i skole i dag og lidt i morgen. Og så er vi ellers klar til kampen, tror jeg.